tror, jeg har fundet et rimelig godt hiding spot. Så når tiden løber, så får Wild en... Ja, shotgun. Yeah. Jeg så godt, du kom. Ja, jeg så ham lige. Nu har jeg slasher igen. Kom frit frem. Hulu bulu. Mangler bare sådan en zombie apocalypse. Den hedder Context Action. Du har ikke hjulpet ham. Nej. Ja, ja. Der er heldigvis kun én vej, han kan komme på. Åh, da jeg så dig første gang, da jeg så bare det der fjæs, der er lys på dig, så tænkte jeg, fuck, det er ham. Jeg troede, du var tæt for åben her, det hernede. Hvor er fundet en godt start? Det er mængde slag, der har blivet brugt. Ej, kom nu! Hvorfor fanden? Altså, det er det der med, hvis man først får overtaget på folk. Altså sådan som du gjorde nu, ikke? Så som så kan så kan så kan vi rigtig komme tilbage. Ja. Kan du egentlig ikke holde backknappen inden og så tage? Åh,
level 2. Mm. Fleming, what I do? Åh, oh, den er, ved du hvad, du har. Nej, nej, nu, altså, den stiger ekstremt langsomt, men du har stadig rigtig lidt. Den er lige stedet en lille blok, fordi før var den helt, helt nede. Kan du se det? Den, altså, den er lige stedet 5% eller sådan. Jeg kan se folks navne, det er, du kan. Åh, oh, nej, det kan du ikke. Det kunne være fedt, hvis jeg kunne se de forskellige, hvis man trykker ind på kortet. Så det er level 2, det, altså, det kan jeg jo godt fortælle. Han står... Det kan være, han kan klare World. Han er ikke i nærheden af det, hvor du har i hvert fald. Left. Der kommer sådan en skærm op med en reol på, og så... Mm. Det gjorde den selv. Nu loader den, jeg ved ikke. Jeg kunne se sådan en reol i lys tæt på, og så blev der sort skærm nu. Lige ved det der, du ved, der på kortet, der er den der hestesko der, som er helt hvid. Der står han. Det er som om, du er lige ovenover eller nede under. De to, de er lige ved siden af hinanden ved den der hestesko. Jeg tror, de er nede i bunden. De er over ved den der hvide hestesko bagved den. Hvis du kan forestille dig den der... Flashlight. Sygt nok, man. Nå, så kan jeg lige opgradere mine biler der. Hvor er du? Jeg gemmer mig. Han er lige der. Lige her. Lige bag den der. Kan du spectate mig?
Nej, jeg er først på vej. Jeg er loader ind i online. Så... Er du op eller nede? Jeg er også gerne. Jeg har blomster til dig, Flipping. Ja. Jeg står i stille. Omstør chokolade. Hvad siger du, har en pizza til ham? Ja. Ja. Kom her, Flemming. Nej! Ja! Hvad fanden var det? Jeg blev dræbt. Der. Vi stod bare og ventede der på trappen på hver sin side. Vi stod bare og ventede på det. Du var ledet med mange der. Ja. Ruins 4.